Hej! I dag har jeg tænkt mig at lave en custom map. Det er noget, mange folk gerne vil have. Ja, derfor har jeg tænkt mig at lave det. Lige nu er jeg ved at cleane rum, som man kalder det. Ja, jeg tror, det er kinesisk eller sådan noget. Nå, det skal også lige meget. Vi skal lave spawn. Der skal være sådan en lille spawn. Lad os lave. Det er jo det her. Der er spawn. Lige der. Og så skal det jo være rigtig svært, fordi det er det, folk gerne vil have i dag. Så lad os se. Hvad har vi her? Vi har en chest, og jeg skal finde nogle hemmelige ting i. Jeg skal med tage, så man kan tjene sine ting. Så skal man bolle, som du springe til en T. Så skal vi sige en T der. Der er fortrykningssæblet der. Ja, der kan de ikke finde det. Chesten nemlig er gemt lige der. Så skal det være en TNT. Og så for at komme videre af denne her mur af diamanter. Oh fuck. Ja, diamanter. Mur. Diamantmur. Det skal man trykke på. Det her knap. Så skal man finde en ting og sætte den her. Det der var ingen, der kan klare. Og så er også sindssygt skjult. Den er også meget skjult. Kan man starte her? Spotter man der? Så tænker man, jeg kan ikke finde noget. Jeg kan ikke finde noget. Men nu ved jeg jo, hvad den her er. Så derfor ved jeg det jo, at derfor kan jeg meget ting her. Nu har jeg også selv lavet den. For så skal der være en belæning for at klare custom appen, når man sprunger ned i luften. Så sætter man det der. Nu prøver vi lige. Små doing. Doing. Okay. Nu prøver vi det. Okay. Små her. Boing. Jeg fandt sin te. Jeg har lige sådan klaret den nu. Jeg har klaret den nu. Så lad mig. Jeg har fundet min diamantblok. Nu skal jeg have den ind på planet Minecraft her. Og minecraftform.net. Og skal folk prøve den. Okay. Jamen, så ses vi da bare. Ja, jeg skulle lige downloade den her custom map fra en eller anden, der kaldte sig Motherfucker 1. Det hedder han sgu. Men nu prøver vi lige gå ind i den. Hvad fanden er det for en custom map der? Det er fandme noget lort. Det er fandme noget fucking pisse. Man er så kreativ, mand. Hvad må du fandme have? Alle de ting, man har på sig. Sådan noget. Fuck det. Fuck. Så har jeg spildt 3 megabyte for det her. 3000 megabyte. 3 gigabyte, det er fandme også. Det er fandme meget. Hvad er computeren, Lars? Jeg ved alt om det. Men. Lorte custom map. Se, det hele er også smadret. Hvorfor gider nogen lave det? Jeg har lige fået en hate-besked fra en. Han sagde, det var en lorte custom map. Jeg forstår ikke, hvad han mener. Jeg synes, den er meget fed. Nu prøver vi den lige. Jeg siger, og spawner man her. Ja, men spawner her. Fuck det. Shit. Jop, det er fandme også lige meget. Nu vil jeg lave en ny custom map. TNT. Næh,